Idræt har altid været en stor del af mig, og jeg elsker, når folk bevæger sig og sveder sammen, så er mange folk lige. Jeg elsker, når der er liv i byen. 25.000 mennesker ekstra giver naturligvis en hel masse liv. Så glæder jeg mig til at se en masse forskellige idrætsgrene folde sig ud. Det er jo en af mulighederne ved at stoppe min professionelle karriere som håndboldspiller, det er, at jeg rent faktisk må dyrke andre sportsgrene. Så jeg kigger, hvad der er på programmet, og jeg skal ikke kunne afvise, at det også bliver til noget andet.